Ja, jeg har valgt en karyatide, og det er den her arkitektoniske element, som har den samme funktion som en søjle på en bygning, men det fortæller jeg videre om senere. Den er ca. 220 cm høj. Yes. Så har jeg analysen. Det er jo en kvinde, som man kan se her, og hun står med frontal position med det ene ben lidt fremme. Der er tale om den våde stil her. Det er simpelthen den måde, at man prøver at vise formerne på en kvinde på, uden ligesom at afsløre brystet eller så videre for eksempel. Men man vil stadigvæk vise lidt, selvom hun har tøj på. Så er der også tale om noget naturalisme. Det er noget relativt naturligt hård ansigtstræk og så videre på hende her kvinde. Og så til sidst er der en ophøjet ro. Man kan se, at hun er meget rolig i sit ansigtsudtryk, og generelt den måde, hun står på. Yes. Og så kan man se, i forhold til det, jeg sagde lige før, at det er højklassisk tid, fordi det var ligesom de idealer, de havde dengang. Højklassisk tid varede fra 450 til 440 Kristus, og den her karyatide er fra 420 før Kristus, så det passer meget godt ind. Temabudskab. Altså den her periode, der havde man også meget med Kalogagatia, som er det smukke, det gode og det afbalancerede menneske. Det var ligesom idealet i den her tid. Så det var også på den måde, man godt ville have hende her karyatiden som symbol på det, måske. De historiske omstændigheder, det var blandt andet den Peloponnesiske krig, som varede fra 431 til 404 før Kristus. Og det var her, hvor Sparta og Athen de kæmpede om magten. Det endte med, at Sparta vandt, og demokratiet det blev afskaffet, og der kom oligarki, hvor at få personer eller familier de udøver den politiske magt. Og så kommer perioden efter. Yes. I forhold til tolkning af skulpturen, så den her bygning, hvor at karyatiden er lavet som den her søjle, måske. Det er et tempel, et meget stort tempel, som står på Akropolis i Athen. Og det er så midt i krigstiden det her, som man ved at lave den her mægtige bygning og have den her overflod af karyatider og måske lidt unødvendig udsmykning på bygningen, så viser man ligesom, at man havde mønt til den her overflod, og man kunne ligesom vise fjenderne, at man havde altså styr på det, altså økonomien for eksempel. Og på den anden side vil man også vise idealerne i den tid, altså det her med naturalisme osv. Så er der en perspektivskulptur, og det er en skulptur af Vera Mukia, Kina, fra 1937. Og det er egentlig også bare den her Kalogagatia, som vises, altså det smukke, det gode og det afbalancerede menneske, som man ligesom kan se her med tydelige muskler. Ja, det var nok egentlig det.